Et stort og utraditionelt teaterprojekt har i den sidste tid kørt for fulde huse i Herning Svømmehal. Projektet er den første af sin art og må siges at være noget af en banebryder inden for den danske teaterscene. Især i det midt- og vestjyske, som når det gælder eksperimenterende teater, ikke er kendt for at slå de helt store koldbøtter. Og var der nogen, der vil drille med, så kan de bare stille op, så skal de sætte på. Projektet var dog heller ikke helt fra starten udtænkt til at blive det blev. Det hele begyndte med tanken om en udendørs egnsteater. Men da april måned jo som regel er temmelig regnfuld, blev projektet stillet i bero. Jeg var så ude og svømme med min kone, så lå vi rygkrålet, så sagde han, du har så mange tusind liter vand under dig, ikke? Og der er ikke noget, der kommer ned fra oven, fordi den er overdækket. Hvad har man ellers teater i sådan et sted som det her? Og nu, vi kan godt lide at hoppe på sådan nogle vanvittige idéer, så hun sagde, det er sådan en god halvleder, de har. Gå op og snakke med ham, han er god at snakke. Det gjorde Erling Weisse så, og mødte ganske rigtigt en lidt anderledes tænkende svømmehalsleder. Det er fordi, jeg har læst lidt for meget omkring bade i gamle dage, og der kunne jeg jo se, at der skete andre ting, end det, der gør i dag. Og når jeg gennem de sidste 20 år har færdigst inden for den her branche, så har jeg jo set, hvordan man gik rundt og var bange for bademesteren. Han gik rundt i hvide træsko, og hver gang man kunne høre de der træsko komme, ja, så nu skulle vi være rolige, nu skulle vi opføre os ordentligt, og børnene de legnede op ind under bruserne, og der var ingen panik. Og det skal vi jo gerne ud over. Det er man desværre ikke rigtig kommet herhjemme endnu, og det er det her teater med til at bryde ned de barrierer der. Et professionelt bagland blev samlet, de ca. 700.000 kroner skaffet ind via kulturfonde, og så var det bare med at finde aktørerne. Projektet skulle nemlig ikke bare bryde en masse grænser i form og indhold, det skulle også samtidig være bredt og folkeligt. Cirka 150 frivillige mødtes, og nogen med en helt klar mening om, hvorfor de skulle være med. For at højne kulturen lidt herover, så de der københavnere, de ikke tror, at det er kun derovre, det kan foregå. Så skal de altså også vide, det er jyderne, danskerne, der kan være med til det her. Ja, og vi vil jo gerne være med for at vise, at Herning, de kan også og hjælpe lidt med kulturfremstød her i Herning. Så derfor gik vi med til projektet her. Herning er ikke bare en tekstilby, det er også en kulturby. Altså Herning er jo en sjov by på mange måder, fordi den rækker jo langt ud, altså i sin egen selvforståelse, ikke? Der går den jo ikke i små sko, det skal man endelig ikke tage fejl af, vel? Den vil meget. Den har sine store haller og sine store internationale kontakter, og så ligger den ude på et meget øde sted. Det er næsten ligesom at komme ridende sådan op over højsletten ved Fund og Bakke, ikke? Og så kan der gå en dum, ikke? Og så er man ligesom ude på prærien, og så kommer den her by herude, ikke? Hvor mange mennesker mødes, mange forskellige folkeslag og sådan noget. Så det er ikke så sært, altså, at lave et stort tænkt teater i den her by, fordi den gerne selv vil det. Den er lidt agerlig efter og vil vise, at den kan noget, ikke også? Og det kan byen. Bassin 2020 viste sine stærkeste sider i form af en storslået scenografi og lyssætning. Cirka 380.000 watt lys skulle op og hænge, klods op og ned af vand, som jo så bekendt ikke går så godt i spænd med strøm, i hvert fald ikke når det gælder sikkerheden. Hver lille lampe skulle forsynes med en jordleder, så man var sikker på, at der ikke skete nogen ulykker. Lyset hjalp hele vejen igennem stykkets historie ovenvande. Det forstærkede og understregede en historie, som i sin grundform er meget enkel. Allerførst møder vi en familie i forfald. De kan ikke længere snakke sammen. I er ikke rigtig klog! Alt går op i dåseskinke, knallerter og tv-lier. Eksperter opfordrer familiens 3 sønner til at søge ud i verden og finde det lykkelige land. En af sønnerne tager opfordringen alvorligt og drager ud i livets mange billeder. Her møder han megen modstand, men når dog til sidst til lykkens land. Undervejs på hans rejse møder han dog den virkelige lykke. Han forelsker sig i en pige, og de 2 drager sammen videre ud i verden. Publikum følger sønnen i hans jagt på lykken hele vejen rundt i svømmehallen. Endnu en ting, der har gjort Bassin 2020 til ikke en helt almindelig teaterforestilling. Det har dog heller ikke været helt uden problemer at stable et så anderledes projekt på benene. Altså projektet er jo har været meget løst hele tiden. Også fordi, at det har været så,
Man kan egentlig sige højdragende. Det har været svært at fortælle, hvorfor det var vigtigt at lave teater i en svømmehal. Hvad var for en historie, Claus var i gang med at skrive, fordi han skrev til de medvirkende. Og hele det der, det har skabt sådan en usikkerhed. Så folk, der ikke var vant til at forholde sig usikkert, de gledet ud. Dem, der ville have klarhed, sikkerhed, og hvor går det her hen, ikke? De gledet ud. Mens de, som er vant til at stå i skæve situationer, altså, lever vi ikke, har vi ikke penge, eller går den, nu går den ikke, de er ligesom blevet her. Det er dem, der er blevet her. Det er dem, der siger, jamen sådan er livet måske, altså usikkert, og man er hele tiden på kant med det. Alle de 150 medvirkende er amatører, og kun få af dem har før arbejdet med teater. Jeg må jo erkende, at da vi så de 4 hjælpere, som vi rent faktisk har, vi er i alt 6 på Lyse 2, såkaldte professionelle, altså 4 amatører, som ikke har haft med lys at gøre før. Der var jeg lidt betænkelig. Jeg tænkte, nå ja, okay, lad os se, hvordan det går. Men vil man nok sige, at de 4 folk har arbejdet, om end endnu hårdere end nogen professionelle, jeg har set. Og hvad der er endnu mere interessant, det er, at jeg tror, at de har nyttet det lige så meget, som vi har. Det har været et dygtigt hold. Du søger vejen til det lykkelige land. Rejs dig nu op og vis nu en mand. Hvis du kan tyde denne vores drøm, så baner vi vejen, før efter og døm. Glimrende, bravo og hurra, nu skal vi hjælpe dig herfra. Væk er de sitter, her er en bro, og der er en båd, du skal ikke ro. Vi hjælper dig sammen over dette vand, og åbner dig porten til lykkens land. Hvad er den fornemmeste opgave, I kan gøre for byen og ved at sætte sådan et bassinprojekt herop? Det er, at folk forstår, at teatret, det er et af de sidste teatret er et af de sidste hellige steder i vores samfund, hvor der ikke er barrierer og grænser, men altså hvor man kommer tæt på hinanden, på folk, hvor der indgås en overenskomst som rituel, som man siger, her publikum, der spiller. Nogle gange bryder vi grænserne, der er man med ritual, der andre gange man udfor også. Og ser disse mennesker optræde for en og vise en historie. Det er de sidste steder, der er tilbage. Det synes jeg, det må være den fornemmeste opgave ved at lave teater.